bliver vår. Det er bare sne, så gør det noget. Maria Stens. Velkommen til Musebio, et program med lange og korte film om mus, der oplever lidt af hvert. I dag er der fire film. Vi begynder med første del af en serie tegnefilm om togmusene, der bor i undergrundsbanen i London. Værsgo. De præsenterer sig selv. Ja, vi er undergrundsmus. Hejsan, jeg er Pjevs. Jeg bor nede på en af Londons togstationer. Der er masser af mus hernede, og nogle af dem vil du nok snart lære at kende. Du tror måske, at det eneste, der sker her, er, at folk farer til toget. Hva? Ja, men det passer ikke. For der sker meget mere, end man lige kan se. Det opdagede jeg, da jeg kom ind med firetoget, for jeg er nemlig fra landet. Nu er jeg undergrundsmus, kan du nok se. Nu skal jeg vise dig noget, som dem, der tager med toget, aldrig ser. Men du må ikke sige det til nogen, vel? Det er altså hulen, hvor vi undergrundsmus bor. Og her bor jeg. Og lige ved siden af, der bor... Nå, der har vi hende. Min bedste ven, Barbie. Hej, Pjevs. Hvad laver du? Lad os gå op og se, om der sker noget på stationen. Hun er altid fuld af gode idéer. Der sker altid noget her på perronerne. Og hvis ikke der sker noget, ikke, så kan vi altid rydde op efter alle de mennesker, der sviner sådan. Men alt det svineri, ikke, der er altid noget, der kan bruges. Forleden dag, der fandt jeg en fin pensel til at feje med. Men husk det nu, vi mus stjæler ikke. Faktisk så har vi vores lov, os mus. Den hedder musekoden. Vi stjæler aldrig, det er lov. Vi bruger kun det møg for sjov. Du tror måske, at togene kun er for mennesker. Men prøv så lige at kigge her. Hvad ser du ikke? De små døre, det er for os mus. Ved du hvad? Jeg tror lige, at jeg går ind og tjekker, før toget kører. Halløjse. Se, hvem der snorker der. Det er jo Snoske. Kom nu, Snoske. Ind toget kører. Hej. Jeg drømte om ost. Der er kun én ting, der er bedre end at drømme om ost. Og det er at spise det. Jeg fuser altid rundt for at finde noget at spise, for jeg er nemlig altid sulten. Lige meget hvor meget jeg spiser, så kan min mave altid klare mere. Så hvis der ligger noget gufferflyder, så er jeg den, der finder det. Hvad er det der for noget? Chokolade. Og der kommer Werner. Han vil hjælpe mig, også med at spise det. Nå, men det er jo pudsigt. Men Werner, han er der altid, når man finder noget godt. Werner, han er min allerbedste ven. Han er klog, og så er han også smart. Sikke noget værre, sluder. Werner, han er... det finder du nok selv ud af. Loske, din nærsynede kødbolle. Kan du ikke være alene 5 minutter uden mig? Nå, hvad er det? Det er chokolade. To bider til dig og 6 stykker til mig. Stakkel skør og Snoske. Det er svært at være skør uden hjerne. Han er så dum som et stykke chokolade. Og man kan altid finde noget hernede, hvis du ser godt efter. Og det kan jeg. Faktisk kan jeg finde ting før de er tabt, hvis du forstår. Det eneste problem er de to dødsmønster til Babi og Pjevs og deres dumme muselov. Men jeg fik så det problem. Ja, men du har ikke gjort det endnu. Babi og Pjevs. Og Børge, han er vagtmand, når han ellers er vågen. Og det er Tulle, hold da op. Hun tror, hun er kunstner. Ja, og så er der vores ven Borrell. Han snakker som et vandfald. Hej, I små, og hør, hvor jeg jabber. Jeg snakker så snabt, så hjernen klapper. Men vi er alle sammen, vi er... Vi er undergrundsmus! Undergrundsmus! Yeah, take the stairway down. Yeah,
Næste lille film, vi viser, at der er gået mus i juletræet, og ikke mindst i julegaverne under træet. Det er juleaften, og musefamilien har fejret jul under gulvbrædderne. Det er ved at være sengetid, men museungerne vil så frygtelig gerne op og klatre i det rigtige juletræ. Og det kan musefar og musemor ikke sige nej til, for det er jo dog kun juleaften en gang om året. Herre Jemini, jeg har ikke været ovenover gulvbrædderne i mange år, siger bedstemor. Men jeg kan huske, hvor juletræet står. Følg bare efter mig. Hele musefamilien skynder sig afsted. For en ordens skyld lægger de lige vejen omkring spisekammeret. Er du med, bedstemor? Ja, ja. Gå I bare videre. Jeg er oppe om et øjeblik. Pas lige på fælden, mor, siger museungen. Men musemor er ikke bange for fælden. Hun er mere interesseret i syltetøjsglasene, men der er desværre skruelåg på. Så, kære børn, så er vi her, siger bedstemor. Åh, nej, siger alle ungerne. Se, hvad jeg kan. Det er altså ret svært, siger en af ungerne. Det er sværere, siger musefar. Hvad skulle jeg egentlig også herop for, siger bedstemor. Hun kan hverken komme op eller ned. Heropfra kan jeg se, hvis katten kommer, siger musefar. Musefar er i fuld gang med at undersøge chatollet, da der pludselig lyder en mærkelig lyd. Hvad er det? Spørger bedstemor. Tag det roligt, siger en af ungerne. Det er bare en gammel fugl, der er god til at efterligne katten. Hvordan går det med dig, mor? Jo, det går. Jeg skulle bare ikke have skudt genvej her. Jeg var faktisk lige ved at falde ned og brække halen. Bedstemor prøver at nå over i kurven. Næh, jeg må vist hellere lade mig falde ned i bilen der. Her er det bare om at holde sig fast. Nej. Sikke en larm, du laver, bedstemor. Juhu, det er så lige mig, det her. Musefar er bange for. Skynd dig op i træet, bedstemor, råber musefar. Nu kommer katten. Musemor er ved at besvine, men bedste er allerede oppe i træet. Æbæ, dumme kat, kom og tag mig nu i nat, råber den lille museunge. Men katten er kun interesseret i bilen. Kom og tag mig nu i nat. Jeg tager ikke nogen i nat,
Hvad vil du så? Spørger musemor. Bare lege med bilen. Du narer os. Du tager os garanteret, så snart vi springer ned på gulvet. Jeg tager ikke mus i juleaften. Så lad os komme ned, siger musungen. Py, det kører helt rundt for mig, siger musmor. Sikke dejlig din pels dufter, siger musefar. Dejlig pels! Alle museungerne er helt vilde med katten. Vi kunne måske holde fred og være venner resten af året også, foreslår musefar, men det gider katten ikke. Se heller at komme afsted i en fart, siger den. Også dig, musefar. Ja, også dig, musefar. Klokken er 12, og musene når lige ud gennem musehullet, inden katten rører på sig. Så er julefreden forbi, sukker katten. Nu går jagten ind igen. Da hele musefamilien er myldret ned i æsken, siger musefar godnat. Han lover at holde vagt hele natten. Katten sender ham et surt øjekast. Dumme mus, siger den. Fangede du nogen af musene? Næh, men jeg får dem nok en anden gang. Jeg havde heller ikke rigtig lyst til mus lige nu. Og så sover hele musefamilien, mens far holder vagt. Og hvis ikke katten har taget dem, så holder de nok jul næste år igen. Så har vi set det med mus, der kører i tog, og mus, der kører i bil, og mus og kat, der kan være i samme stue. I den næste film skal I se en mus, der bare er vild med at køre på motorcykel. Desværre har den ikke en motorcykel selv, før den dag, hvor den stjæler en. Honey, you know what I bet's wrong with the car? I bet it's a darn starter cylinder. Honey, it's not the starter cylinder.